og læser i avisen. Hører vi ikke om mælk, men kun toppen af isen. Bevist den næste generation, der betaler prisen. Børn gør typisk, hvad forældrene har vist dem. Kærlighed fortjener kun god energi. Hvis du er negativ, så er det svært at skabe magi. Det er ikke, hvad du ikke kan give, men hvad du gør. Og vær en rigtig mand og sørge for, at du har det rigtige svar, når der er, hun spørger. Vi kender alle til det, og det er det, vi kalder tabu. Sker det ikke hos dig, sker det sikkert hos din nabo. En mand med en kvinde, der er jaloux. Hver dag han kommer hjem, bliver han spurgt, om han har været en utro. Det skaber uvildt, bliver til skænderi. Det gør hun, når han er splittet helt ind i. Hendes ord gør, han slår hun gul og blå i raseri. Og du kan høre børnene skrive, stop, men det har ingen værdi. Intet hørt, intet set. Vold og bla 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 sig. Senere får du en voldsdom. Sidder ind og æver dig. Hvem forhindrer dig at være det bedre end dig selv? Hæng hjælp til at hjælpe dig. Andre end dig selv. Det siges, det er flot. At snakke om sin partner. Hvis hans partner slår. Men hvis man ikke formår. Eller når og går i tid. Så helt uden at vide. Findes den evige fred. Kun på en kirkegård. Som tiden går. Bliver vi alle blændt på kærlighed. Når grænser overskrides, bliver det en ond hemmelighed. Når volden får at starte, skal den kun blive ved. Selvom I elsker hinanden, skulle I vælge at tage afsted. Lære brug ord i stedet for tag. Vold i handlingerne sørger for, at I begge to kommer i behandling. Det er nemt at miste fatning, men svært at skabe erstatning. Når alt er ødelagt, så er det der livet er en belastning.